Så er det med stor fornøjelse, at vi kan byde velkommen til Danmarks største musiksucces nogensinde. Det er vel ikke forkert at sige, når de nu har udgivet et album, der hedder Storhedsvanvid. Nej, de største overhovedet nogensinde. Godmorgen og velkommen til Aqua. Søren Rasted, hvor mange søstre har Bruno Mars? Rigtig, René, du går videre. Du kan muligvis møde Bruno Mars på mandag. Ej, det er gyser, ikke? I sad jo og fulgte med i popquizen her. Ja, men det er også fordi, man synes, det er lidt synd, fordi jeg ikke vinder. Jeg vil hellere have alle hans Facebook-venner. Ja, præcis. 12 millioner af slagsen. Ja, fantastisk. Ja, det er altså bare mange Facebook-venner, ikke? Altså, det er også en god plade, vil jeg sige. Mange Facebook-venner liker, ja. Lige tæt på. Siger vi bare. Lidt smule under 12. Det er jo live tv. Lidt smule under 12, Mild. Yes. Der er ingen, der tjekker. Nå, hvordan er tillykke med jeres nye CD? Tak. Tusind tak. Hvordan er mavefornemmelsen her, inden den skal udgives? Den er rigtig god. Altså, hittil har vi fået rigtig gode anmeldelser. Mm. Så, Det er vi ikke vant til. Det er vi jo ikke vant til. Nej, men sådan er det jo. Det er lidt skræmmende. Det er i hvert fald et stykke tid siden, jeg har fået en anmeldelse fra et album, for det er 11 år siden, vi sidste udgave. Det er et stykke tid siden, jeg følte, der var nogenlunde god. Ja. Og vi har haft sådan... Vi sagde faktisk til Gaffa, at når vi starter med at få gode anmeldelser, så stopper vi. Ja. Så jeg ved ikke, om det er det, de prøver på, at stoppe. Vi gør et eller andet. Vi giver dem en god anmeldelse. Det er jo meget fedt, det der med at stoppe og starte. Det har jeg opdaget. Det er der rigtig mange, der gør. Det har I jo også gjort altså rigtig mange gange. Så nu, hvis de får gode anmeldelser på denne her, så stopper I igen. Ja, vi fortsætter det nok lidt. Og det er jo selvfølgelig jeres nye hjertebarn. Det er 11 år siden, I sidste udgave et rigtigt album. I har selvfølgelig haft udgivet jeres greatest hits, hvor der også var nogle nye numre på. Hvor lang tid har I været om at stykke det her sammen? Vi har været et år i studiet, men altså, vi har skrevet på den i et halvandet år eller sådan noget. Når nu I får gode anmeldelser, er det så sådan, at Aquafans ikke vil kunne genkende det, der kommer ud af højtalerne? Nej, altså, det er jo... vi prøvede jo, hvad skal man sige, det har været sådan et længere forløb, så det er jo ikke sådan, at vi lige har startet. Vi startede sådan set i 2007 med at bare spille sammen igen, og så udsendte vi en best-of med My Mama Set og Back to the 80's på, og det... kom lidt bag på os, tror jeg, hvor store succeser de blev. Og det var sådan med til, tror jeg, at vi tænkte, okay, så er der da i hvert fald nogen derude, der kunne tænke sig at høre mere. Så det var helt klart med til, at vi gik i gang med at lave en plade. Og mere storhedsvandet har I heller ikke. Ja, det prøver jeg at sige det. Jamen, altså, det er ikke... vi synger jo ikke om prinser og prinsesser mere. Altså, det er mere ind til benet. Det er jo meget strammere, og det larmer jo også en lille smule på flere af sangene. Så jeg tror måske, nogen flere kan relatere til det, altså sætte sig ind i musikken, end før. Ikke så meget prinser og prinsesser. Til gengæld har I så fået Jesus. Sagde jeg det samme, som du gjorde nu? Jeg har fået Jesus med i et af jeres numre. Lad os lige høre nummeret her. Det hedder, eller en bid af det i hvert fald, det hedder Playmate to Jesus. Altså, så vi jo et lille klip. Det kan godt lyde netop... Det lyder ikke, som om det ikke er Aqua i hvert fald. Men det er rigtigt, det er måske mere Turn Back Time, end det er Barbie Girl. Mm. Er der noget, som man... Hvordan vil man kunne høre, at der er gået de her 11 år, og der har været noget? Jamen, popmusik udvikler sig jo hele tiden, og hvad skal man sige, vi følger også, vi lytter også, hvad der sker, og sådan prøver at følge med. Det gør man jo også, og man prøver hele tiden også at udvikle sin stil og prøve noget nyt af, og sådan noget. Altså, det ville også være lidt ynkeligt, hvis vi lavede noget, der lød som noget, der var 15 år gammel, ikke? Så det vil da lyde anderledes. Vi bliver også inspireret af, hvad der er sket i mellemtiden, og vi har alle sammen lavet projekter ved siden af, som vi... og har lært noget af, som man bringer tilbage. Så nu mødes igen, at jeres roller så blevet anderledes end i bandet. Har I fået fordelt det anderledes? Nej, altså Lene synger stadig, jeg synger stadig, så Claus laver musikken. Ja. Vi har prøvet at bryde det der mønster, fordi altså, når man kommer tilbage, så er det som en gammel skoleklasse, der mødes. Så man falder tilbage i de der gamle roller. Og det har vi så prøvet at bryde lidt op, fordi der er ikke altid, man synes, det var fedt at have den rolle. Altså, er der nogle konkrete ting, som I har brugt med? Nå, men jeg vil sige, at en af grundene til, at vi kalder pladen Megalomania, det betyder jo storhedsvanvid, det er faktisk, at vi måske alle sammen har lidt af, fordi vi har lavet kreative ting, at dårlig selvværd, selvtillid, det tror jeg, de fleste kender til i nogle tider. Og, jeg skal sige, at jeg er til branche, tror jeg. Ja, altså,
Der, og så er der et eller andet med os fire, når vi så er sammen, så har vi sådan en rockerklubs fornemmelse. På den gode måde. På den gode måde. På den knap. Og det styrker selvtilliden. Altså, det styrker selvtilliden, når det er jer fire sammen. Ja, men det er min næste post. Altså, helt klart. Vi kan jo noget, som... Altså, vi kan jo noget, når vi er sammen. Altså, lige før vi begyndte at arbejde på den her plade, der tog vi jo en tur til Thailand, hvor vi ligesom tog ned for at afstemme forventninger og se, om vi kunne holde hinanden ud 24 timer i døgnet igen. Og der skrev vi faktisk Playmate to Jesus, som den allerførste sang. Og det viser jo i den grad, at lige snart vi er sammen, og vi står derude på nattetimerne, ved et stort køkken i Thailand, så kan det godt lade sig gøre. Og så er vi bare rigtig gode sammen, når vi er sammen, og det er ligesom vores styrke. Så vi næsten prøve at se et klip fra den gang. Ja. Nu skal vi næsten... Fra Thailand? Vi har opstillet nogle kameraer, vi ikke har fortalt jer om. Nej, og et klip fra Barbie Girl, så vi lige skal se. Bare lige for dem, der ikke kan huske dem. Det er jo ikke nogen. Under 20 millioner hits? På YouTube. Sådan. Det er en af de største hits overhovedet, der nogensinde er skrevet og er kommet ud af Skandinavien, det her. Hvordan er det at være anderledes, når I ser det her? Synes I sig selv, at der er en lang rejse, eller synes I stadig, I kan sige, at det er sgu meget fedt med Spikes? Lige nu så... der tog du den der med Spikes. Lige nu så kører vi sådan nogle intimkoncerter. Vi spiller nogle koncerter her i november måned, hvor vi tager de gamle numre og kører dem helt ned i bare akustisk guitar og klaver og helt ned. Så hyggeligt. Og der er jo altså noget ved popsang, at de fungerer. Altså hvis de fungerer på de her helt intime ting, jamen, så er det en god sang og en god historie forhåbentlig. Og det er jo i virkeligheden det handler om. Hvordan man så pakker den ind og gør med den, det er jo en anden ting. Men det er noget, der oftest er tidstypisk. Og der kan I stadig lytte og være glade for Barbie Girl. Ja, absolut. Ja, vi er mægtig stolte af vores fortid. Altså. Og man forelsker sig, og man falder ud af kærligheden med sange hele tiden. Man er hele tiden en ny yndlingssang. Altså, så de går sammen på rundgang. Og Barbie Girl har vi rigtig, rigtig mange følelser med, så klart. Men vi er rigtig, rigtig stolte af dem. Og hvad skal man sige, det er også det med at fortsætte og blive ved som band. Det er jo også, at man er... Nu er det meget vigtigt for os at være et godt liveband. Det har været noget vi før. I giver den gas, det gør I også på udklædningssiden. Ja. Altså hvis man kigger på coveret her, altså Claus, du har fået fjer på og alting. Jeg har fået en lille fjer på. Ja. Det er min dark angel. Og det er Lines bukser. Det er meget sjovt, fordi på det her cover her, da vi snakkede med, hvad hedder det, fotografen, så spørger man ligesom også fotografen, som hedder Gudmund Tøj i det her tilfælde, om du ved, hvordan ser du os nu? Så siger han, I skal være kæmpere, I er jo de store for fortiden, og så videre. Dinosaurer, så kommer der også med. Men så fandt vi ligesom en god mellemting der, som vi alle sammen kan være stolte af. Ja, fordi selvom det er fra fortiden, er det jo ikke som om, at I er i pensionsmoden alder. Vi kan godt være enige om, at det føler vi ikke. Nødvendigt. Vi er ikke sikkert lyst i hvert fald. Og det er live-siden, altså, som I har fokuseret på. I har også været på Grøn Koncert. Der er rigtig mange, der kunne opleve jer siden I mødte hinanden igen. Ja. Og finde far. Og nu er det altså det nye album, man kan høre med på. Og når vi snakker live-optræden, så snakker vi mandag. I går aften Danmark, hvor I kommer ind og spiller her, og det er den dag, hvor... Jeg var så glad, at I ikke var god morgen, vi skulle spille. Ja, det er på mandag udkommer albumet mandag aften kl. 18.20, skal man huske at tænde for god aften Danmark. Og så skal vi lige sige, og så har vi jo valgt at være helt old school og gøre det på den gammeldags måde. Vi gjorde det også helt i starten, da vi startede, hvor vi faktisk tog rundt dengang, var det en anden indkøbskæde, men nu tager vi ud i Bilka. Og det gør vi fra i dag og hele weekenden. Vil du reklame, René? Ja, det gør jeg. Hvilke er det for os? For os. Ja. Jeg skulle lige til at sige, hvad er det for en sponsorat, du har fået gang i det her nu? Så jeg har fået lov til at komme med det. Tusind tak for besøget og på gensyn. Ja, ja, ja.